Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag er det en dag i stalden med mig, Maja, og i dag skal vi hygge os med Heart. Så det er meget tidligt om morgenen, og Heart er stadig inde i stalden, så vi skal fodre hende, og så skal vi lukke hende ud i folden. Og så skal vi selvfølgelig må ud, vi skal ride en tur udenfor, og det bliver så hyggeligt. Nå Heart, lad os få dig ud af den her stald, hva'? Okay, så er Heart egentlig klar, så vi mangler bare strile. Så det bliver hyggeligt, og så skal vi selvfølgelig må ud bagefter. Som I kan se, har jeg taget Heart udenfor nu, så vi kan sadle op. Jeg har hendes sadel, og i dag der rider jeg også spydløst. Så det glæder jeg mig til at se, hvordan det går. Og vi har en rute, vi rider i skoven, så det bliver meget fedt. Så jeg håber, I kan lide videoen i dag. Så er vi klar alle sammen, så lad os bare komme op. Kom så, Heart. Nå, men nu er vi på tur. Nå, et lille sødt æren. Tusind tak, fordi I så med den her video i dag. Så vi ses næste gang. Hej hej!